I antikken og i middelalderen blev begrebet Europa stort set brugt som en geografisk betegnelse. Europa i politisk forstand optræder for første gang midt i 1400-tallet, hvor Konstantinopels, det tidligere Istanbul, fald gør, at kristne personer opfordrer til at trække fronterne meget hårdt op og samle kristne i Europa. Man har forskellige holdninger om, hvor europæerne og den europæiske kultur stammer fra, altså hvorfra kom vi til at starte med. Specielt mener man, at Europatanken har rod i antikkens Grækenland, men er dog stadig i tvivl om, hvorvidt der går en direkte linje fra antikkens Grækenland til det Europa, vi kender i dag. Den danske historiker mener nemlig imidlertid, at man skal finde kilderne til det særligt europæiske i den dynamiske højmiddelalder. Her lægges grunden til det, vi i dag forbinder med renæssancen, som for eksempel naturvidenskab og demokrati og meget mere. Men spørgsmålet står stadig, hvor den oprindelige europæiske kultur stammer fra. Dette spørgsmål har eksempel ført til, at folk gennem tiden selv har defineret, hvordan den rigtige europæiske kultur og religion er. Dette så man for eksempel med nazismen i Tyskland, hvor man mente, at den rigtige race var arierne, og derfor skulle resten ifølge deres tankegang udryddes. Man har en nogenlunde grænse for, hvor Europa slutter og Asien starter. Man siger, at Uralbjergene danner grænsen herfra. Mange folk definerer i dag Europas grænse som værende de lande, der er med i EU, men dette er også let til debat, da man i 1987 afviste Marokko med udelukkende den begrundelse, at landet ikke lå i Europa. I dag er Europas grænse igen til debat i EU. Tyrkiet har nemlig ansøgt om medlemskab, og ifølge definitionen på Europa ligger en smule af Tyrkiet i Europa, men selvfølgelig også i Asien. Men så ligger nogle af modargumenterne på, at EU er for europæiske lande, og derfor sammenligner folk også EU med Europa, og er derfor i dag også en del af Europatanken. I vores samtid kommer Europatanken mest til syne i form af det liberalistiske og frisindige menneskesyn. Dermed også i skolesystemet i forhold til idealet om det selvtænkende menneske. På papiret er hvert menneske individuelt mest knyttet til Europa i form af EU, men ofte forholder det sig ikke sådan. De forskellige lande borgere ser for eksempel ikke nødvendigheden i at stemme til Europaparlamentet, for ikke at tale om selve uenigheden i EU. Grunden hertil er, at alle er tilknyttet forskellige stater, og derfor udviklet forskellige værdier. Konklusionen må hertil være, at selvom vi er en stamtavle, er vi stadigvæk meget forskellige. Ja.